Mange mennesker de drømmer om, hvor og hvordan de gerne vil bo. Den almene sektor den rummer alle grupper af mennesker, og faktisk så er det hver 6. dansker, der bor alment. De almene boliger de spiller en stor hovedrolle i dansk arkitekturhistorie. De vidner om arkitekturens vingesus, om den tid, de er bygget i, og de udgør også et stort og vigtigt stykke Danmarks historie. I dag der er vi kommet til Silkeborg. Velkommen til Vis mig din almene genistreg. Lad os komme i gang. Velkommen til dig, Inge Nielsen Skytte. Du er arkitekt, og du er kreativ chef, også for jeres almen boligafdeling i Sweco Architects. Yes. Og vi står her i dag i Silkeborg, et sted, som der hedder Kongegården, og du har været med til at tegne det i sin tid. Det stod færdigbygget i 2018, og der er det er forskellige bebyggelse, det er forskellige både noget ejer, og så er det almene lejligheder også. Det er det, ja. Og der er faktisk 76 almene lejligheder her i Kongegården. Og vi spurgte jo jer ved Sweco, hvis I skulle pege på et af jeres almene boligbyggerier, hvad det så skulle være for et, og I pegede på Silkeborg her. Og hvad er grunden til det? Hvad er grunden til, at vi står her? Det er fordi, at det er et projekt, der er blevet super godt. Og det er et projekt, som har haft en rigtig god proces med de involverede parter, der har været. Der har været en investor, der har været AAB som bygherre, og så har der været Rema, som ligger hernede for enden, som er en butik, som egentlig også er en investor. Og så har man bygget privat også, som investoren selvfølgelig har kigget ind i. Man har egentlig sat sig rundt om det her bord og sagt, hvordan kan vi lykkes med at udvikle den her grund på bedst mulige måder, så vi både får tilpasset den de ønsker, som beboerne måtte have, AAB måtte have, den private investor, men også haft Silkeborg Kommune meget tæt i det her loop. Og når vi gør det, så får vi skabt nogle rigtig gode projekter, synes vi. Det er et meget smukt byggeri, og jeg tænker, at vi skal gå en lille tur ned af den lille areal her og kigge på arkitekturen. Den måde, som bebyggelsen sådan er skabt på, det er, vi har arbejdet med at få bebyggelsen til at have et historisk afsæt. Det er en gammel industrigrund, og der har vi været ude og analysere, hvad var det for nogle bygninger, der lå her engang, og hvad var det for en struktur, de bebyggelser havde. Okay. Samtidig så har vi kigget lidt på de her små huse, der ligger i området om på den anden side. Hvordan får vi spejlet os i de to parametre og få sammenkodet det her til et samlet værk. Og det vi har arbejdet med, jamen, det er nogle facader, hvor vi skaber noget variation, så vi netop får brudt det hele op i nogle enheder. Vi har arbejdet med murdetaljeringer og standardskifte hele vejen rundt og lidt tilbagetræk af vinduer nogle steder. Nogle steder ligger de inde, nogle steder ligger de ude. Og så har vi arbejdet meget med fugemassen. Og man kan sige, at det er den samme tegl, der går igen hele vejen rundt. Men med de variationer, så får vi faktisk skabt en varieret bebyggelse. Ja. Altså det med, at man kan jo se, det er den er mørkerøde farve, der går igen. Og du sagde også det med noget historisk perspektiv. Det får også sådan tankerne lidt hen på noget fabriksbygning, at tankerne leder en hen på. Er det også, fordi I har taget udgangspunkt i grunden? Ja, vi har været inde, og de folk, der har siddet og arbejdet helt intens med det, de har været inde og analysere, hvad har der ligget, og hvad har det været. Og det hele var rødt, da vi kiggede tilbage. Og vi havde egentlig oprindeligt en grundidé om, at vi skulle skabe noget variation. Og det har vi egentlig holdt fast i. Variation, men egentlig gået tilbage og sagt, jamen så tager vi den røde tegl, fordi det er det karaktertræk, der var. Og så er der nogle gentagende elementer, som er for industrien, altså
de samme huller, der ligesom går igen. Og så har vi arbejdet med nogle forskydninger for at bryde facaderne op, også, som også er et motiv, som har været i den eksisterende bebyggelse. Ja. Og det er både i højden og i facaden, I lidt har arbejdet med forskydningerne der, ikke? At man kan se, at de rejser sig. Og man kan sige, at og det ved vi jo alle sammen, at når vi bygger alment, så skal vi tænke os om. Der er ikke råd til hele paletten, så det vi gør, det skal vi gøre godt, og vi skal gøre det præcist. Ja. Og noget af det, som ikke koster alverden, hvis man kan sige det på den måde, det er jo at få lavet en ordentlig bebyggelsesplan også. Så vi får lavet nogle gode naboskaber beboerne imellem. Ja. Og det har vi haft meget fokus på her, at synligheden er her. Så man ser hinanden, og man ligesom på den måde ved, hvem er ens naboer, og hvordan får vi mødt hinanden. Nu er vi kommet indenfor. Nu er vi oven på Rema 1000, der ligger nede under, og kommer ind i det her fine, store fællesrum. Lige præcis. Og vi er den gamle bygning, og det er de gamle spær, vi kan se. Og så har vi boligerne, der ligger ude til siden med depotrum, som ligesom skaber nogle variation dernede af. Ja. Og det vi sådan har arbejdet med herinde, det er også at få trukket de røde toner med ind i rummet her, som vi havde ude i kraft af fuge-variationen, så bliver det nu pladevariation i de her rødlige toner. Og så har vi det her helt unikke fællesrum, hvor at beboerne kan trække ud, og hvor boligselskabet faktisk valgte efterfølgende at lave en workshop med de beboere, der var flyttet ind, for at kigge ind i, hvordan kan vi udnytte det her gårdrum bedst muligt, og hvad er det, der skal til, for at det giver noget mere boligværdi i forhold til det. Og jo et overdækket gårdrum, så det får en helt sådan atrium-fornemmelse. Lige præcis. Lige præcis, og det blev super godt. Og så er der også de her nicher, at ligesom vi havde ved boligerne udvendigt, så er der de her private nicher. Når man går ind til boligerne, så har man ligesom sådan nogle forhaver her også, så hvor man kan trække og indrette med den identitet, som beboerne egentlig har inde bagved. Så det er jo meget tydeligt, hvornår er det, at der er en, der har en interesse for plantning, og hvornår er der nogen, der har nogle små størrelser, som har brug for en lille bil, og så videre. Og det synes jeg egentlig er meget, befriende, at man får identiteten trukket herud. Inge, jeg er lidt interesseret i det her med, hvad der driver dig i forhold til at tegne alment. Når vi tegner alment, så skal vi gøre os umage. Vi skal vælge 2 eller 3 ting, som gør, at bebyggelserne kommer til at skille sig ud og får en arkitektonisk kant. Og når vi arbejder, vi ved, hvad rammebeløbet er. Vi ved lige præcis, hvad vi har at gøre med. Og de dialoger, som vi har med boligselskaberne, og mange gange byggeudvalg, den er mega god. Okay. Og det her med, at man kan tilspidse et byggeri, og en proces, hvor at de her stemmer bliver hørt, og beboerne faktisk kommer ud og ser bagefter, ja, det var sgu egentlig det, jeg havde forestillet mig. Det er blevet super fint. Det vil jeg rigtig gerne. Ja. Det synes jeg er mega fint, fordi og det er også der, at i hvert fald, at jeg også nogle gange bliver skubbet. Det er, at min forestilling om at bo og det gode boligliv, det er jo én ting, men en anden ting er også at få det designet til dem, der skal bo her. Ja. Det her, tænker du også det ind, når du skal tegne almene boliger, at arkitekturen skal kunne rumme de sådan forskellige grupper af mennesker, som den almene sektor, det gør vi hver gang. Altså, og det gør vi, men det gør boligselskaberne især også, fordi at de har fokus på, hvem er det, der skal bo her, og har vi boliger til alle. Og vi tænker også meget fleksibilitet ind. Ja. Hvordan kan vi fremtidssikre den her bolig, så den kan lejes ud mange år frem? Ja. Så på den måde, så er det meget, så meget holistisk i den måde, vi går til det på. Det er ikke fordi, det er pokus, men altså nogle få greb inden for en 14 dage, 3 uger, kan vi lave nogle ændringer i boligerne, som gør, at vi måske når bredere ud i en beboergruppe. Tanken bag, altså den er jo sådan lidt noget, altså et relief, murstens, murværket. Ja.
Hvad er tankerne bag? Det er for igen at skabe en variation i facaderne, men også at skabe en menneskelig skala her, hvor vi går. Ja. Vi kan jo tydeligt se det på den facade derovre, hvor meget skygge og det egentlig giver, at der kommer de her reliefer ind. Ja. Og det er også et islet og en fortolkning ud fra de gamle bebyggelser, der lå her, som også havde en eller anden anatomi. Og hvordan kan vi så fortolke den videre, så den giver noget variation? Ja. Nå, Inge, når du nu det her program ligesom hedder Vis mig din almene genistreg, og at det kan selvfølgelig godt være meget højdragende at sige, og ligesom lægge frem på bordet, det her er min almene genistreg, men hvad er det helt specielle, det her byggeri, det kan? Altså, det der er helt unikt ved det her projekt, i min optik, det er, at man har villet det her projekt det allerbedste med dem, der har været med i udformningen og investeret i projektet, både privat og alment. Og når vi gør det, og vi har et helt målrettet fokus og samarbejde på, hvordan får vi skabt de bedste boliger lige præcis her, så bliver det rigtig, rigtig godt. Og vi har private over på den anden side, og vi har alment her, og du kan ikke se forskel på, hvad der er privat og alment. Det er ikke nødvendigvis en succes i sig selv, men det, der er succesen her, det er, at nabofællesskabet blandt de her beboere, det vi lykkes med i forhold til både udformning på bebyggelserne, men også de her gårdrum, der er kommet imellem bebyggelserne. Og så har vi formået at lave nogle greb, som har været tydelige og som gør en variation i forhold til nogle facadespring, og arbejde med nogle fugefarveskift og standardskifte, som gør, at bebyggelsen får en menneskelig skala, hvor at nabofællesskabet kan udfolde sig. Ja. Og vi ser det jo tydeligt her, hvor at de små terrasser her ligger ind mod hinanden, og alle har altaner af dem, der kommer op på første og anden salen og tredje salerne, hvor jeg tænker, der må også være i det private, der står man jo for at drifte og alt sådan noget selv, og så er der det almene, hvor at der er nogen til at drifte. Lige præcis. Og man vil sige, almen, der kan man jo også sagtens selv klippe sin hæk, og det kan du også se, der er forskellige højder og drøjder. Ja. Men det, man har villet her, det er jo også at skabe en relation til hinanden. Der er ikke langt imellem husene, og der har også været den variation, som der arbejder med i landskabet, også med til at skabe sådan en fælles forhave, så man får de her kig til hinanden. Ja. Og det er da også mega fint. Så kan man sidde derinde måske som bedsteforældre og drikke kaffe, og så kan barnebarnet fise afsted her på en cykel. Ja. Og man lukker ikke nogen ude, man inviterer offentligheden ind, så man kan passere igennem. Både hvis man skal ned og handle, eller på sin løbetur i forhold til det. Ja. Og det giver noget tryghed, at man ved, hvem man bor sammen med. Og holder lidt øje med hinanden i forhold til det. Ja. Altså altanerne er heller ikke placeret lige over for hinanden. De er også lidt forskudte, som I kan se. Og så er nicherne til terrasserne, så man igen arbejder med de forskellige zoner i forhold til den privathed, som der ønskes. Ja. Ja. Og det... Altså kan I faktisk se, det ved jeg ikke, om jeg skal filme, men her ikke også, der er det faktisk smide pladerne under, ikke? Ja. Og den blev opført, så tænkte jeg, hov, vi laver lige rød. Og det er jo sådan nogle af de der ting, som, og det fungerer jo flottere med den røde der, ikke? Ja, det gør det. Det virker som et meget trygt område. Ja. Og det er også noget, I har arbejdet bevidst med, at der... Ja, det har, og vi har været ude og registrere flere boligområder. Hvor er det, at der er rart at være i de her mellemrum? Ja. Så der er flere bebyggelser, vi sådan har sagt, det her synes vi er et rigtig godt bud at måle op og gøre ved. Og der er noget, vi har sorteret fra, og der er noget, vi har sorteret til. Men det kommer jo virkelig til udtryk her, ikke? Ned igennem. Det er skideflot. Og den der, man får den der struktur af bebyggelse, altså af de huse, som egentlig har været vision fra start af, at
vi skal bo i en bydel, altså et kvarter med Ja. huse. Ja. Og så har vi arbejdet med det ved Ja. at forskyde 1 gang eller 2 gange på en facade, og så altanerne, så vi får de der 3 dybder, Ja. som giver noget rum. Nå, Inge, vi er kommet indenfor i en af de almene lejligheder, stueetagen. Og nu har vi lige hørt fra beboeren, at den er omkring 111 kvadratmeter. Det er jo spændende at se, hvordan, tænker jeg også for dig, hvordan at, de forskellige har indrettet sig, eller hvordan de har taget det i brug. Ja, altså nu vil jeg sige, nu står vi jo faktisk ikke i gang. Men det første, vi kom til, det er en gang. Og når man har en stor lejlighed, så har man... så bor der højst sandsynligt også flere her. Ja. Og så skal vi have noget ordentligt plads, så vi kan få smidt de der skoletasker, så de ikke fylder i stuen og alle de der ting. Det kan jeg også hjemme for mig selv, at børnene kommer hjem, og så står der bare 4 tasker derhen af. Yes. Så det er noget med, hvordan får man strukket en bolig sammen, som man faktisk kan bo i, og hvor at man bor flere sammen med hver sine zoner. Ja. Derudover så det, der er arbejdet med det her, som så er køkkenalderummet, som er boligens hjerte her, det er at få lys for flere i verdenshjørner. Ja. Og få kig ud til haven, der er en direkte adgang ud herhenne til en rummelig terrasse. Ja. Og samtidig så er det også kig over mod ens naboer, så man kan se, og den her gade, vi gik ude på før, som er der. Ja. Og i eftermiddag, der vil helt sikkert være lys på den her terrasse, og om aftenen også vil være et sted, der kunne give værdi i forhold til det. Og så har vi disponeret af køkken, det der, man kan stå og arrangere forskellige ting, og så kigge ud. Og her kan man også sidde og spise, men når man så ligger i sofaen sidst på dagen, så er det det, der er trukket lidt væk fra de helt store glaspartier. Så er man trukket lidt ind i midten af boligen. Så når vi er i boligen, så er der også forskellige grader af offentlighed, man gerne vil vises udadtil. Ja. Man kan sige, at det udstråler den her åbenhed, og at der er de her store vinduespartier, men så har man så samtidig også tænkt lidt i den her en lukkethed, at når man gerne vil, så kan man trække sig tilbage. Ja. Og Så kan man have det der spil, der skal foregå i sofaen i ro og mag, eller se noget fjernsyn, eller hvad man vil. Ja. En anden ting, jeg arbejder med også, det er de her vinduer, som I kan se nogle steder, der er de trukket helt ud i facaden, så man får sådan en rummelig vindueskarm. Ja. Og andre steder, der er den trukket ind, som I kan se herhenne. Og det er noget, der både giver lidt indadtil, men også udadtil, så facaden får noget variation, og det her lys og skygge bliver arbejdet med på forskellige vis. Nå Inge, vi har været rundt her i Kongegården i Silkeborg. De røde byggerier, kan vi vel godt kalde dem. Der er en meget flot gennemgang af den her mørkerøde farve i forskellige nuancer. Er der noget, du vil fremhæve her til sidst? For du har snakket meget om det med fællesskabet, at det er virkelig kernen her i Kongegården. Det sidste, jeg vil fremhæve, det er, vi elsker bare de her projekter, hvor bygherren er tæt på, og investorerne er tæt på, og de der projekter, vi kan løse i fællesskab. Og det er så dejligt at se, at når alle de tanker og visioner, som også teamet har haft bag, at de faktisk er ført ud i livet. Og det er også det, man mærker, når man går rundt her. Ja. Så det er så dejligt at komme her igen og se det, når tingene også ligesom er kommet op. Ja, og vi har virkelig også kunne mærke det her med naboskabet og folk, der inviterer os indenfor. Ja, så det er det gode ved at komme ud i provinsen. Ja. Det er, at der er varme og åbenhed. Og åben dør her i Silkeborg. Så tusind tak for din tid. Velkommen.
Sådan kom vi rundt om Kongegården her i Silkeborg. Hvis du kunne tænke dig at se mere af almene genistreger, så følg med her på YouTube-kanalen. Og hvis du kunne tænke dig at læse noget mere om almen arkitektur, så følg med inde på fagbladetboligen.dk. Tak for jeres tid, og tak for i dag.